vores jurister er jo en lille smule irriterende, altid insisterende og meget dygtige faglige. Og jeg tror, at nogle gange kan der være sådan en idé om, at hvis man laver socialjura, så er man sådan en okay jurist, som har et rigtig godt hjerte. Men vi har jo brug for nogen, som når man kommer ind ad døren og har 3,5 diagnose, kan se igennem det. Og som også kan se, at okay, det her menneske har nogle hjemløse problematikker, som skal løses efter serviceloven, muligvis efter retssikkerhedsloven. Der er også nogle udfordringer, som skal løses efter sundhedsloven. De er muligvis også blevet CVR-registreret, fordi de arbejdede på et bordel i en periode, og så er der oprettet nogle skatteting. Så er der muligvis også noget voldsudsathed, hvor vi skal over i noget offerrådgivning. Der er nok også nogle straffelovsbestemmelser. Hvis der er nogle børn, så skal vi også inden for det. Så vi har jo brug for at have nogle jurister, som er specialiseret. Jeg synes, Stenbroens jurister er inspirerende, for de er dygtige jurister, og det viser også, at det faktisk er svært at lave pro bono-arbejde, for man skal vide rigtig meget om det, man laver. Jeg tror, at Stenbroens jurister kan have inspireret advokatbranchen ved, at mange både unge og ældre jurister kan se, at man faktisk kan bruge det, man har lært på universitetet og sit job som advokat, til at hjælpe andre, som ikke har penge til at betale for det, men som har rigtig meget brug for det. Og jeg synes, at dem, der involverer sig i den slags projekter, får rigtig meget ud af det. Så det er ikke kun dem, man hjælper, der får noget ud af det, men også de advokater og jurister, som involverer sig. Vi vil rigtig gerne være noget relevant. Ikke kun for dem på gaden, men også for de jurister, som i fremtiden kommer til at sidde i anklagemyndigheden eller i kommunerne. I Stenbroens Jurister har vi sådan en meget klar overvejelse om at lave et langsigtet aftryk. Og for os handler det om at få nogle jurastuderende igennem. Vi laver et kursus for jurastuderende i gaden nær jura, kommer vi til at gentage. Vi introducerer nu også et kursus for advokater i den udsatte klient, hvor advokater kan komme ind og få lidt mere viden om, når man sidder der i dommervagten og har en, som er kokainafhængig nede fra gaden. Hvad er det så egentlig, de taler om, når de taler om møllehjul og benzoer? Og hvad er deres andre udfordringer? Så advokatsamfundet også har mulighed for at være endnu mere relevant for dem. Så vi forsøger jo ikke kun at være noget for vores klienter, men også at det juridiske miljø også på den måde får mere kendskab til gruppen. Og nogle gange siger vi, at der jo ikke den store forskel på arbejde på et stort advokatkontor i Danmark at arbejde hos os. Vi er specialiseret og full service inden for den klientgruppe, vi har. Vi har behov for at kende deres baggrund, deres livsvilkår, deres forretningsområder og kunne give en omfattende rådgivning og service inden for det område. Den helt drivende vision er jo, at vi kan blive at Stenbroens Jurister kan blive det for den enkelte udsatte, som de største advokatkontorer er for deres mest velhavende klient. Det vil sige, at de kan komme ind ad døren, og så er vi gearet til at håndtere en hvilken som helst juridisk problemstilling på en topkvalificeret og sådan håndholdt måde, så de oplever, at de får hjælp til deres problemer, hvordan de nu end definerer. Og det er jo det, vi prøver i dag, og det er det, der bliver ved med at være en drivende vision. Det er at være topkvalificeret juridisk rådgivning og bistand for de allermest udsatte. Jeg tror også, at Stenbroens Jurister har en politisk rolle, for jeg tror, det er vigtigt, når der er nogen, der har nogle kompetencer og en høj uddannelse, som gør politikerne opmærksom på, at der er nogle ting, der ikke fungerer.